Der er du tilbage fra karantæne. Hvad for nogle tanker har du gjort der om kampen mod Vestjylland? Ikke andet end, at det er en rigtig, rigtig vigtig kamp for os i forhold til at følge med i top 3-racer der. Der er en masse hold, der ligger der omkring nu, så det er vigtigt om at få nogle sejre, sådan som man er med. Men ellers så er det jo bare en svær udkamp mod et fysisk stærkt hold. Det bliver fedt. I vandt 5-0 sidste gang, I mødte dem. Hvad skal I gøre for at gentage den succes? Ja, vi skal i hvert fald spille hurtigt og spille på vores præmisser. Jeg tror, deres bane er en del bedre end vores, så jeg håber, at vi kan spille noget fodbold på den. Og det vil være en klar fordel for os. Så på den måde bare spille vores eget spil, så bliver det måske ikke 5-0, men forhåbentlig en sejr. Du nævner banen. Hvad for en kamp tror du, det kommer til at blive på søndag? Det kommer selvfølgelig så meget. De vil nok gerne have den til at blive en fysisk kamp, hvor vi skal slås og så videre. Men det er op til os at tage fat i bolden og spille vores spil, selvfølgelig. Det bliver en svær udkamp. Altså de er jo også kniven for struben, ikke? De vil gøre alt for at få nogle point, i og med de ligger rodet rundt dernede. To hold, der skal have en sejr, men hvordan kampen forløber, den er, det er selvfølgelig altid svært at sige. Forhåbentlig forløber den på vores premisser.